Hi guys, jeg ved ikke med jer, men min TikTok har været proppet med den her vandmelon og feta. Så det skal vi prøve med en twist, fordi jeg går lige lidt outside. Så i stedet for feta, for det har jeg ikke, så vi kommer til at bruge hytteost. Så det bliver watermelon og hytteost. Så skal vi komme i gang. Jeg har watermelon her, som vi så skal skære ud. Jeg har set mange gøre sådan her. Jeg kommer ikke til at gøre et stort... Okay, jeg ved ikke, om det er lidt ødelagt måske. Men den kan vi spise. Skærer vi lige et stykke her. Okay, jeg har den ene der. Og så har vi den her. Og det er de her to, vi skal bruge. Okay, så gør jeg del af vinduet op her, og så gør vi... Jeg skal lave en stor stykke. Jeg tror bare, jeg laver en stykke her, så kan der spises det. Bum. Har vi lavet sådan en nudelfilm. Så stiller vi den her der. Har vi sådan her. Bum. Så har vi skulle lave en overbolle og et underbolle. Pakker vi lige. Jeg har lidt rester derovre. Jeg har ikke så meget hyre tilbage, så vi bruger det der er. Så ved jeg ikke, om det måske er for meget, men det finder vi ud af. Så sætter vi låget på. Er vi klar? Bum. Så har vi den her lille sag. Er I klar? Sindssygt. Ej, det er en god. Sindssygt til frokost. Hvis jeg skal give den 1 ud af 10, så vil jeg sige en 8. Ja, det er en 8.